velkommen til den her video. Det larmer måske ret meget, fordi vi er ude til fyrværkeri. Se her, så, så er vi ude at se fyrværkeri. Ja. Nå, jamen nu er vi simpelthen kommet udenfor, og jeg håber, man kan høre mig i mikrofonen, men der er mange fyrværkerier. Ja, det er lidt vildt, det er. Holy moly. Jeg tror, de skal skyde næsten hele aften eller sådan noget. Ja. Holy moly, så vildt det. Det er som om, det kommer derovre fra. Som om det kommer om bagfra os. Ja, det er det altid med fyrværkeri. Det er underligt. Jeg har lige sådan en masse billeder, Case. Wow, det er flot. Jeg tager. Så kan du bare stoppe den, sådan, når du har lyst til, så bare tænde den. Hvis der kommer noget fedt. Wow, wow, wow. Jeg vil bare sige det. Jorden under os ryster helt. Jeg vil bare sige det er meget flottere i virkeligheden, end det er på billederne. Eller ja, end det er i filmen. Der var god. End det er i filmen. Ja, fordi det regner. Det lyder sådan. Det lyder sådan cutie. Oh my god. Og der er ikke noget lovligt her. Det er inden 1. januar eller 31. december. De har fået lov af politiet, så det er lovligt. What? Det ser vildt ud. Det ser vildt ud, ja. Ej, man wow, det lyder bare vildt. Jeg tager så også lige nogle billeder, så vi skal sætte dem ind til sidst. Eller i en video. Ja. Nå, men det lyder vildt, det her venner, så bare lige kom tættere på. Er det? Der man kan se glimtet af det. Ja. Jeg ved ikke, om man ordentligt kan... Cash, vi må ikke gå tættere på. Prøv lige at filme det i vandpytten. Film lige derude i den der vandpytten, hvor jeg kan sådan helt se det. What? Hvor vildt. Prøv lige at kigge ned i vandpytten, for man kan se ned i vandpytten, at ja, det er sådan... Ja, det er ret vildt. Oh, wow! Og det er bare sådan... Okay, det er vildt, det her. Det lyder vildt. Okay, jeg ved ikke, om I kan høre det, men det er virkelig... Jeg tager lige min mikrofon og ser, om I kan høre det. Jeg sådan... Det tager det derhen. Nej, tager det derhen. Jeg ved ikke, om I kan høre det her. Ja, jeg ved ikke, om I kan høre det. Det lyder ret vildt, også herom bagved. Det lyder nærmest som om, der er noget, der springer i luften. Det er det jo egentlig. Det er der jo egentlig også. Men, wow! Jeg har altid været bange for at få sådan en i munden. Sådan i munden? Jeg er sådan et af de der, der flyver ned i munden. Er du mærkelig? Jamen, det kan jo godt ske, kan det ikke? Det ser vildt ud, det ser vildt ud. Og vi har lige snakket om, at vi kan bruge det som senere i nogle videoer, vi kan lave. Ja, sådan billeder. Ja. Men det ser da vildt ud, ikke? Ja, helt vildt. Prøv lige at blive stående der. Prøv lige at blive stående der. Det kan være sådan, Dale! Ja, godt. Ui, kom hen. Kom hen tilbage igen. Det var vildt. Men jamen, det var så alt for den video, ikke? Jo. Den lander lige hernede. Men det var alt for den her video. Den har måske været lidt kort, fordi vi kom lige sådan lidt inden det sluttede, så ja. Men så husk at like, subscribe, og så ses vi i næste video. Farvel.